Hej sammen og hjertelig velkommen til One Take Gear, programmet, hvor vi har 25 minutter til at fortælle jer om Gearens uge, der er gået. Og som I måske kan fornemme, så er der en ganske stor musemolle, som er på besøg i dag. Åh, det er Albert. Hej! Velkommen til. Albert er gæst i dag. Ja, Albert er gæsteværd i dag. Bare lige for at have en lille afveksling. Også fordi Graham ikke kunne i dag. Ja. Jeg er nødt til at skuffe. Jeg kunne allerede se i brugerkommentarerne, at folk var glade for at have Kreiner med. Han er også skidt på. Han er skidt på. Han er dejlig mand. Det er han. Men I må nøjes med mig. Ja. Og jeg har fået den her 5XL musemotte, som by the way, har lys i fra SteelSeries, som tæppe i dag, fordi jeg frøs lidt. I kan se, I lærer hans fødder, at jeg fryser lidt. Det er jo sådan, som det går. Det er også. Det vil jeg være koldt. Vi er på vej imod vinter. Og vi er i oktober, og hvad er det, man plejer at kalde oktober? Techtober. Lige præcis. Så vi har masser af tech-nyheder til jer her i One Tech Gear. Skal vi ikke starte med et quiz-hint? Jo, quiz-hint. Så jeg er lidt en kameranørd. Du er lidt en kameranørd. Det, vi kommer til at skulle quiz om, vil jeg allerede give et hint. Det er noget med kamera at gøre. Og det, så hvis jeg gælder rigtigt, så vinder jeg Blackmagic 12K-kamera. Jeg skal lige snakke med min bank, men... Koster $10,000. Ja. Men jeg kan i hvert fald sige, at det er en speciel teknologi fra 60'erne. Det er det første hint. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Ja. Er det den, der er sådan... 3D-effekt? Nej. Jamen, så lad os snakke om nyheder, og lad os starte i æbletemaet. Æbletemaet, altså, vi kan ikke komme ud om det. Det kommer et par gange om året, hvert år. Der kommer noget nyt fra Apple. Så må man sige, om man er stor tilhænger. Jeg ved, du har tidligere været ret stor Apple-fanboy. Fanboy. Jeg bare, der var på et tidspunkt, hvor... Jeg var glad for iPhone, men det er jeg stadigvæk. Ja. Jeg har bare ikke brugt iPhone i lang tid. Siden 6S. Ja, men der er kommet en ny iPhone. iPhone 12. Og noget af det største, det er udover at de som til deres pressemøde sagde 5G omkring 2.000 gange. Så det kommer med 5G. Det kommer med 5G. Så er nok noget af det største, der er ved den nye, det er at de lidt går tilbage til er det 5'ernes design, men den er lidt mere firkantet. Med metal. 4S og 4. Ja. Med metalframe rundt om. Og så jeg kan lide det. Hvad? Jeg kan godt lide det. Du kan godt lide det. Ja. Så er den ellers den store ting, det er, at de er gået over til deres A14-chip. Den nye, er det Biometric, man kalder den? Bionic. Man skal bare tænke på Bionic. Men den, man går over til, hvoraf at de siger, eller påstår i hvert fald, at den kommer til at være 50% hurtigere end tidligere. Og taget betragtning af, hvor meget de ligesom er foran i forvejen. Damn, son! Ja. Så 50% hurtigere, op til 50% hurtigere end alle andre telefoner, vil de mene, på markedet. Og til at vise det, så viste de jo intet andet end League of Legends, som kommer så til telefoner som telefonspil. Det er måske lidt mere over i One Tech spil, men jeg tænker, den er lige på nippet her. Tak. Dertil, så noget af det, som undrede mig mest, fordi jeg havde troet, at i år ville være året, hvor de gik væk fra Lightning over til USB-C. Hvilket de så halvt på en eller anden måde har gjort, fordi den er stadig med Lightning i stikket, men det eneste, du får med i boksen, det er et Lightning til USB-C. Hvilket man så kan tænke, at det her må nok være halvsteppet til, at de så går over til ren USB-C. Jeg vil faktisk gerne våge den posten og sige, at jeg tror, de går i en anden retning. Du tror, ingen kabel? Lige præcis. Jeg tror, i stedet for at skifte fra Lightning til USB-C, så tror jeg nærmere, de bare stiger ingen porte. Jeg tror også, at du ved, det nye MagSafe, som er de her, de har puttet sådan, du ved, magneter på bagsiden, for ligesom at kunne nemt at kunne justere den til ting. At ligesom, det er en indikation af, at de går på den vej. Ja. Også, jeg savner virkelig MagSafe. MagSafe er fucking fantastisk på det, bærbare. Det er også, det vil jeg sige, til dem, der ikke helt præcis ved, hvad MagSafe er, ellers, det er den opladerteknologi, de tidligere har brugt til deres computer, hvoraf I ved, når man lige hiver den, så ryger kablet ud med det samme, i stedet for, at den trækker din bærbare med i faldet. Det minder faktisk lidt om det, som der er på en Surface, hvor det er, at hvis du snubler i kablet, så ryger det bare ud, i stedet for at hive computeren med på gulvet. Præcis. Og så, det er
mega smart. Mm. Der, det er så der, hvor jeg bliver lidt bange for, hvis man, altså, hvor stærk er magneten så i forhold til den der pump. Fordi hvis det er bare sådan lige hurtigt, whoop, så mister du meget hurtigt din pump. Men det må tiden vise, når det kommer ud. Ja. Vi bliver lidt i Apple-universet, fordi Apple har også lanceret et par andre nye ting. Ja, tak. Første, det er Apple HomePod Mini. Det er, de havde tidligere Apple HomePod, og nu har de en mini-udgave med små, hvad hedder det, højtalere, som kan køre ud i stereo. Den er bygget op sådan, at du har noget, der minder om en subwoofer, der går nedad. Og så har du to højtalere, der skal ud i hver side, som så giver en ren surround sound. Og det, du så kan gøre for eksempel med dem, noget af det smarte ved dem, det er, at du kan for eksempel tage dem, og så rykke dem ud. Hvis du har en i et rum, og så du skal holde fast i det andet, hvor du også har en anden, så kan du tage begge ind i samme rum, og så vil de automatisk finde ud af, hey, vi er samme rum. Så kører de så automatisk over i en større stereo. Det er meget sejt. Mm. Jeg kan faktisk meget godt lide designet på den, også på den nye Google Nest. Ja. Mini, eller ikke en mini, den nye Google Nest, du ved, den højtaler, der er stadig den gamle, den var sådan lidt rund, og, men den er sådan lidt skråflad, den var virkelig grim. Ja. Men de nye sådan, Nest-højtalere. Ja, altså, jeg har det sådan lidt ambivalent med farverne, men jeg har heller ikke brug for så meget farver i mit liv. Altså, jeg kan så meget lide dem, det er sådan dejligt afdæmpet. Ja, altså, det er ikke så meget, jeg mener, tænker på selve LED'en. Mm. Lyset, farvelyset, det var det nok. Det kan jeg sgu også meget lide. Det er for meget til mig. Altså, jeg er typen, der bare har glødepærer hængende i hele min lejlighed. Okay, boomer. Men hvad med Beats Flex? Beats Flex, altså dem er de også kommet ud med nogle nye af. De har jo tidligere haft Beats Flex. Nu er de så gået over til en USB-C udgave, som kan oplade med USB-C. Det er sådan den helt store, og grunden til, at jeg valgte at inkludere dem, det er forresten mig, der inkluderer det i historien her. Det er fordi, at det er jo der små in-ears. Det er nogle nye Beats by Dre, som er jo også ejet af Apple. Hvoraf, at de oplader med USB-C og kan køre op til 12 timers lyttetid. Det, der så er interessant, det er lige det der med, de kan ikke helt finde ud af her, om de rent, altså, vil beholde deres lightning eller går over til, fordi at man skulle tro, at man vil begynde at parre dem og bruge dem med ja, med lightning ellers. Men det er så om, at lige præcis med der iPhone, så står de som, ej, de her kabler, dem tjener vi sgu altså lidt for meget på at sælge separat. Og det er også derfor, at de siger, jamen, folk har jo de her strømblokke derhjemme, og folk har de her, det kan godt være noget om, og det er skide godt, at man tænker. Jeg synes også, det er meget godt, også, der er også en helt sådan environmental, eller sådan noget, en grøn tilgang til, hvorfor der de fjerner noget, hovedtelefoner og opladere. Ja. Fordi noget, ofte så har folk opladere i forvejen. Mm-hmm. Så det var det samme Nintendo gjorde med deres 3DS'er. Der hvor jeg så lige sådan lidt mister tråden et eller andet sted, måske fra min side af, det er, at jeg også snilt kan se indikationen for, at det så også bare er fordi, så kan de tjene flere penge på at sælge separate ting. Det er jo en form, når man har en positiv tilgang til livet, ja. Eller er det mere kynisk? Ja, og jeg læser jo blandt andet videnskabsteori på... Det lyder ret kynisk. Så man bliver meget... Men, et nyt hint. Et nyt hint? Du vil gerne have et nyt hint. Ja, tak. Okay. Kameraet, den her teknologi, brugte det, fordi det er ikke kameraet selv. Det vejede over 50 kilo med det hele. Som i sådan den originale udgave. Som det, man bruger til det her. Det er fordi, hvis det var den, som blev mindre og mindre, så ville jeg tænke på de der sådan, du, selvfremkaldende billeder eller sådan et eller andet. Nej. Blitzen? Nej. Ej, det var også meget 1800-tallet. Ja. Lager, digital lagerplads. Vi er mere derovre. Harddiske? Nej. Okay, jamen lad os gå videre. Ja. Og snakke om den nye udgave af den her telefon. Ja, OnePlus 8T. Lige præcis. Mm-hmm. Sådan highlight som den, der er, at der er kommet Warp Charge 65, som betyder, at du kan få en hel dags forbrug og en hel dags batterilevetid ved at lade den op i kvarter. Mm. Eller du kan lade den op fra 0 til 100 på, hvad var det, 38 minutter. Mm. Det er fucking imponerende. Og den måde, de har gjort det på, det er, at de har delt batteriet op i to. Så i stedet for, at de bare kører med ét batteri, så har de faktisk to, sådan så at man ikke kører det samme strain på ét batteri. Så det er også noget, man har set Oppo gøre, som er en mindre kendt mobilproducent, i hvert fald her i Danmark. Det er da lige også sådan lidt interesser, eller jo, sådan ejerskaber og sådan noget. Jo, det er væk to sådan halvkinesisk.
Sådan en 120 Hz skærm. Det er lækkert. Det er lækkert. Altså, der er nogen, der for eksempel... Og det var også en ting, jeg havde irriteret mig så meget med Apples fremvisning. Jeg fik aldrig at vide, hvor mange hertz der var i den skærm. Og jeg ved godt, der er 60. Og en ting er, at man kan så sige, ja, men du bruger det jo kun til, når du scroller, og så hurtigt læser du ikke, så vigtigt er det heller ikke. Jeg vil bare gerne have den mest smooth Tinder-oplevelse nogensinde, okay? Det er alt, hvad jeg beder om. Og så kan man så sige, at mine prioriteter her i livet er i orden eller ej. Jeg vil sige, det er den jo ikke. Men det, altså, at der ikke er 120 Hz skærm, som er ved at være en industristandard. Det er lidt fjollet. Det er fjollet. Ja. Så det var min kort rant. Og så har den også en Qualcomm Snapdragon 865. Ja. Og 5G. Men det er noget med, at den ikke understøtter den der, hvad den hedder, millimeter wave 5G. Mm. Men kun den lidt langsommere 5G. Jeg synes 5G er forvirrende, bortset fra, at jeg har hørt Apple tale om det i en time. Og et 48 megapixel quad kamera. Ja. Det er mange megapixel. Ja. Og mange kameraer. Og mange kameraer. Altså det, jeg synes, der er det interessante, det er, at den er billigere. Kommer til at være billigere end 8'eren. Men samtidig, så kommer den også til at stadig køre med altså 865-serien. Så den er heller ikke nede på den billige, altså det helt billige prismarked, som der også bliver kæmpet med deres Nord, med som kører 700-serien. Så det er sådan lidt, det er ret sjovt at se, at de ligesom har sat den her sådan et eller andet sted i midten mellem de to, prismæssigt. Og så spørgsmålet, om de kommer til at kannibalisere deres egen telefoner, ikke? Så jeg kunne godt forestille mig, at de gerne vil have, at folk ikke købte Norden, men stod som, Norden virker lækker, men 8T'eren virker lidt lækker, men 8'eren er også super lækker. Men samtidig, så er det sådan lidt, folk står sådan, nej, jeg behøver ikke 8'eren, jeg kan godt tage 8T'eren. Det er meget sjovt, at der ikke er kommet en 8T Pro. Det er sådan noget. Så. Lad os tage et par hurtige nyheder. Ja. Hvor den ene af dem, det er, at Razer Blade Stealth 11. generation med Intel CPU og et 1650 Ti. Ja. Det her, det er så ikke en stealth, det er bare en normal Razer Blade. Vi lige hurtigt højere liggende. Du vil gerne flexe dit... marmorskin. Skin. Det er nogle lækre computere. Det er nogle lækre computere. Ja. Men den har jo ikke RGB på hånden. Jo, det med... Altså, jeg har puttet skin på for at gemme min RGB væk. Jo. Jeg synes, man skal embrace sit RGB. Jeg tror måske, det var fordi, jeg havde den mest RGB-computer for Alienware tidligere, hvor det var 90% RGB, og så resten var computer. Så ja, men de har lavet den med henholdsvis en 120 Hz skærm, og ellers er det et 1080 OLED-display, hvor de sidste år kørte 4K. Det, der så er lidt det interessante her, det er jo, det er jo deres stealth, så det er den helt lille, og de kalder det den første rigtige gaming notebook, so to say. Og så, ja, Intels nye 11. core-processor. Tak. Mm-hmm. Lad os få et ekstra quiz-hint. Næste quiz-hint, det har været en af de dyreste film at producere på grund af den her teknologi. Inden, altså frem til sådan, lad os sige, 2000-agtigt. IMAX? Ja. Jeg er virkelig dårlig til at gætte i dag. Mm-hmm. Men har jeg været tæt på? Du var tættere på, da du sad og snakkede om haptisk. Ja, lagerplads. Sådan det første sådan SD-kort eller sådan noget. Nej. Config flash. Nej. Ja, så vil jeg finde ud af det næste gang. Ja. Der er en historie om, at der er en dude, der har taget sin Xbox, og så har han spillet Doom på dem, og så har han streamet over til sin telefon, og så har han streamet det over til sit køleskab. Mm. Og udover, det lader ikke bare for, at man gerne vil vise, at man kan. Hvilket er fedt et eller andet sted. Jeg tror ikke, det har været en god gaming-oplevelse. Jeg synes, hvis vi skulle have været for memet, så skulle det have været Skyrim og ikke Doom. Ja, men på den anden side, så er det Doom Eternal. Det er også et godt spil. Så, måske men, er bedre end Skyrim. Ja. Men den måde, han har gjort det på, er lidt interessant. Fordi at, det, han har gjort, det er jo Xbox, der er begyndt at køre det. At man kan begynde at spille, er det Go Anywhere, det hedder? Play Anywhere? Jamen, det er ikke streaming. Det er xCloud, du tænker på. Ah ja. Xbox Streaming, tror jeg, de kalder det nu. Ja. Det har han så kørt over til sin Samsung-telefon, han har en Fold, som han så har kørt videre, fordi Samsung har et ekosystem, der spiller sammen med mange af deres produkter. Og Samsung laver ikke kun telefoner og TV'er og bærbare. De laver støvsuger, opvaskemaskiner, altså, det er jo tørretumler. Det er jo et af Koreas største virksomheder. Og de laver så også køleskab med indbygget TV. Så
som, eller i hvert fald indbygget Android Intercom, hvor han så har fået de to Androids til at spille sammen. Så det er lidt snyd, ikke? Det er ikke sådan, at han har gjort det eller noget vildt teknisk. Med, det er stadig lidt sjovt. Men det er stadig sjovt. Men det er bare for at sige, at det er sjovt, han har gjort det, men så vildt er det heller ikke. Det er ikke ligesom dem, der spillede Doom på en graviditetstest. Det er det ikke. Det var heller ikke helt rigtigt. Nej. Det var sådan noget kassen, men alt det, hun ikke var inde i, var jo ikke den mere. Det var lidt snyd. Jeg tror, vi bliver nødt til lige at springe nogle nyheder over, og så gå direkte videre til det sidste hint. Vil du allerede have dit sidste hint nu? Ja, det er det. Ja. Ja. Du kan nå alting, jo. Nu skal jeg lige tænke mig om i forhold til dit sidste hint her. Hvad skal jeg give dig? For jeg har skrevet en del forskellige hints ned i forhold til det. Så den, hvor der kan få mig til at gætte det. Den, der kan få dig til at gætte det. Uden at det Selve filmen har... Du får et par stykker her. Selve filmen har vundet 7 Oscars og er anerkendt som en af de bedste i verden. Filmmaterialet eller filmindholdet? Filmen, på den måde det er filmet på, er blandt andet også vundet en Oscar. Og selve filmen har vundet 7 Oscars. Og er anerkendt som en af de bedste film i verden. Dertil så er den filmet primært i sand. Filmen hedder Lawrence of Arabia. Den har jeg set. Og dertil... Der kommer lidt til indkendelse. Så er den dyr, fordi... At din mor filmede den? Det er filmet med et Panavision. Super Panavision 70 kamera. Okay. 70 er helt er hentet. Nej, okay. 70 mm film. Ja. 65, okay. Men det er filmet nærmest 100% i det, der hedder bredformat på dansk, som er det dyreste, du kan filme i. Fordi at det koster så meget mere at producere end de normale 35 mm, som det tidligere, eller som man brugte på det tidspunkt. Og det betød så, at filmens omkostninger blev helt abnormt høje, fordi det simpelthen var så dyrt at producere. Altså, den kostede x antal millioner alene bare i film. Imponerende. Så det var dagens quiz. Det var bredfilm, der var svar. Det lykkedes ikke helt sådan rigtigt overbevisende at gætte det, men du forsøgte. Måske er nogen af jer, der gør det. Mm-hmm. Men nu skal vi til det fysiske. Lad os snakke om ugens hardware. Ja. Lad os starte med de her to. Vi som snakker... jeg skal med hjem. Næ. Det er jo next-gen lyd fra SteelSeries A. Mm. Vi kan starte med at snakke om PlayStation-udgaven, som er jo hvid, meget hvid, og også blå. Fordi det er jo... Den er FCK-farve. Okay. Den er også meget blå herinde under. Men det er ligesom pointen ved dem, der, at de bruger samme sådan sender som Arctis 1. Ja. Som er den her lille bitte USB-C-sender. Mm. Og så er ligesom de primære ting ved dem, der er, at de har deres bidirectional clearcast mikrofon, og så masser af indstillingsmuligheder om bagpå, hvor du kan skrue op og ned for lyden, sende og slukke for mikrofonen. Og så på PlayStation-udgaven, der sidder der en skrue op og ned for sidetone, hvor på Xbox, der kan du lave om på balancen imellem, chat og spillet, så du kan bedre høre dine venner, for eksempel, hvis du sidder i noget party-chat og whatever. Ligesom man kan på PC. De virker så ikke på PC med dem her. Okay. Fordi de er mere designet til Xbox. Mm. Og også senderen til Xbox-udgaven er også noget større, fordi at der er sådan en Xbox- eller USB-knap her på. Ah. Så man så kan vælge, om det er via USB eller... Mm. Vi kan lige få size comparison. Præcis. Det er så big boy. Det er så small boy. Tænk ikke, fordelen ved Xbox-udgaven, det er, at den virker med både Xbox og PlayStation. Mm. Så at hvis du gerne vil bruge den med Xbox, PlayStation, Switch, Android, det hele, så skal du have Xbox-udgaven. Ja, altså jeg vil sige, PlayStation virker jo også til PC, kan det siges. Men det er kun den her, der virker ikke til Xbox. Okay. Så det er kun den her, der virker til både Xbox og PlayStation. Hvorfor skulle man så tage den her? Hvis du er lige der med Xbox. Det er sandt nok, men altså, du får jo lidt mere versatilitet med Xbox-udgaven. Det gør du. Til gengæld, jeg kan ærligt talt, også selvom jeg sagde for sjov FCK-farve før, ikke? Generelt kan jeg bedre. Jeg kan faktisk bedre lidt farvefemmede på den der. Den fås øverst også i sort. Mm. Det skal også siges, inden man bliver afskræmt af båndene. Man kan skifte båndene med alle former for PlayStation eller SteelSeries headset. Jeg har hørt for meget på det her PlayStation. Men det var også de samme sådan,
Ja, den virker jo direkte i en USB-C, og så er der kabler med til. Så du på en almindelig PlayStation, på en PlayStation 4, for eksempel, der er jo ikke en USB-C port. Ja. Så der har du bare sådan en adapterkabel, der ligesom laver en om fra USB-C. Hvor langt er det kabel? Fordi jeg skal bare lige vide, i forhold til alle de folk, der sidder derhjemme med de største tv-skærme i verden. Hvor lidt skal de komme til at kunne se? Okay, så halvdelen af skærmen. Men altså, den skal jo bare... Ja. Den behøver ikke være så lang, jo. Nej, den kunne have været så lang her, og ville så have været fint. Ja, plus... Det er jo trådløst. Det er jo trådløst. Og hvor lang tids batteritid har sådan noget? De er rated til 24 timer. Der burde det være nok. Så længe man bare husker at sætte det til opladning, ikke? Men... Det minder mig faktisk om ting. Det irriterer mig en lille smule meget, at de bruger micro-USB. Ja. Det er jo sådan en smagsag. Jeg synes, det er underligt i 2020. Det er ikke micro-USB. Jo, det er det. Ja, det er lidt underligt. Lad os hoppe hurtigt videre. Vi skal snakke om, der er en stor modder, dem har vi lige snakket om. Der er den her 5XL, som også er med Prism. Ja. Så er der også kommet en 4XL og en 3XL. Vil du huske, både med og uden Prism, så altså med og uden RGB. RGB. Jeg mener, den her med RGB koster 1200 kroner. Det er den dyreste multimodder, jeg nogensinde har holdt det her. Ja, tak. Og så lad os snakke om den her. Der er god til at varme lov. Det tror jeg gerne. Det er Mario Kart Live Home Circuit, hedder det. Og det fås i en udgave med Mario. Og så er der også en anden udgave. Nu tager jeg lige om, op her. Med Luigi. Den, du har prøvet det. Den bliver lige meget gennemsigtig. Jeg prøver ikke over sig selv. Jeg har prøvet det. Og jeg synes faktisk, det er overraskende sjovt. Ja. Det kan jeg lige sige. Jeg synes, det er mega sjovt. Jeg vil selvfølgelig sige, at det er ikke sådan med tid. Og man stadig synes, det er fedt, efter man har spillet det i 10 timer. Men det er sådan umiddelbart fucking nice. Og også bare, du ved, når du kigger på bilen, der ligesom bare kører hen over gulvet, så ser det ikke ud af noget særligt sådan hastighedsmæssigt. Men når man ser det fra spillet af, så ser det faktisk ret hurtigt ud. Mm-hmm. Jeg var ude og køre rigtig god kart her forleden, ikke? Og hvis det bare er halvdelen af den fornemmelse af at køre udendørs go-kart, som er med omkring 60-70 km i timen, så tror jeg det... Og man får jo sådan nogle her med. Om noget bliver sjovt. Som ligesom, du ved, er sådan nogle gates, hvor det ligesom, du ved, det er det, du sætter banen op med. Jeg synes stadig, det er sjovt, at Nintendo insisterer så meget på pap. Med deres net. Altså, det er bedre end plastik. Det er det, men det er sådan en labo. Det var også. Altså, her har du et papsæt. Altså, jeg tror, de er i gang med et eller andet sådan genbrugsløg over i Japan. Jeg er vild med det, men der må være et eller andet med det der pap i Japan. Jeg tror, jeg har dummet mig lidt. Hvad er det, gjort? Jeg har glemt en... Det. Hvad er jeg heldig at kan summon den blå SSD, der ligger over på min plads? Det... Jeg håber, at der er en, der hører det her og går og henter den blå SSD, der ligger over på min plads. Den blå SSD? Og imens, så tager vi lige nogle brugerkommentarer. Der er der inde på Pikkel TV, hvor der er, at Earthros skriver, at tillykke med de 100 afsnit. Det er velfortjent. Tillykke med de 100 afsnit, Lennart. Det er velfortjent at have haft 100 afsnit, må jeg sige, det var interessant. Var mig, hvor OnePlus er stilseries, håber du får 100 afsnit mere. Lennart og gør Kreime til fast med en OneTech gear, i stedet for at skifte. Ja, det kommer jo så ikke lige til at ske nu her, det er jeg ked af. Heller ikke næste uge. Men måske. Og Pumpe, han skriver, at tillykke med de 100, nu er et OG Pixel TV-program. Original gangster. Og han håber på en rundvisning på kontoret i form af Mario Kart. Ja, måske. Jeg tror måske, der kommer noget. Mok skriver, tillykke med afsnit 100, må virkelig... Jeg antager, der skal stå at sige, produktionen af programmerne er blevet gode, og nu er det ikke kun headsets, der bliver anmeldt. Og det er også, han har været virkelig god til at kigge visen. Giv mig lige den her vejen. Du har ikke set noget, Mox. Der var faktisk mange, der gættede på Tamagotchi i første omgang. Både Rasmus LV, Jeppe og Rosendal TV gættede rigtigt i første helt. Hold op. Det gjorde jeg overhovedet ikke. Så må vi se, hvor mange der gætter min quiz. Den er også lidt tavlig. Husk jo, der stadig at deltage i vores afsnit 100 konkurrence, hvor der er hele 10 præmier på højkant. Og det er ikke engang 10, bare 10 enkeltstående præmier. Det er 10 præmiepakker. Så for eksempel en leder messenger bag fra Borderlands, som Albert ellers gerne ville have haft. Jeg har forsøgt at få fingre i den i de 5 år, jeg har været herinde. Og de har sagt, nej, det er altså præmie. Folk har glemt den. Og nu er det en præmie. Der er også en controller fra Power A. Ja. Det er alt muligt, sådan en rigtig legit cap fra New Era med Modern Warfare. Der er virkelig mange fede ting.
Ja, så der er det. Man skal huske at hoppe ind i de konkurrencer, fordi altså, jeg vil sige, tit og ofte, så er det nogle gange er det mig, der udtrækker dem. Og jeg vil lige sige, at den måde, jeg gør det på, og jeg viser det tit, når jeg så gør det, fordi så gør jeg det på Instagram, hvor, altså jeg trækker ikke fra Instagram, men jeg viser det frem på Instagram, eller på Pixel TV Snapchat, så hvis man gerne vil lige se. Så gør jeg for eksempel det, at jeg finder en random number generator, og så tager jeg den derfra, og lader den vælge, mens jeg viser frem, at så tager det nummer, og så sidder jeg rent faktisk og tæller hele vejen ned gennem. Det var sådan, jeg gjorde til 24 timers livestream, da jeg skulle uddele et gavekort fra Hungry på 500 kroner. Der sad jeg og kørte random number generator, og forresten, vi er god i tid. Ja. Jeg prøvede lige at se, om jeg kunne finde infoen på den SSD. Den SSD, jeg skulle vise frem. Er det en sjælden SSD? Det er en sej SSD. Er det en flot SSD? Det er en mægtig flot SSD. Jeg sidder slet ikke og trækker tiden ned, fordi nu har jeg fundet navnet på den, og så skal jeg bare lige google søge noget, jeg kan finde spacen om den, så vi snakker om den lige nu. Ja. Jeg har fundet den nu. Det er sådan en blå ekstern SSD fra A-Data, som jeg synes faktisk er ret sej. Mm. Den vi har modtaget, den er på 512 GB. I ser nogle billeder af den her, som jeg måske får husket at få filmet bagefter. Den har USB 3.2 Gen 2, så den har en USB-C-port, og så er den fucking hurtig. Jeg kan selvfølgelig ikke lige finde nogle stats på den her, men den er virkelig hurtig i overførsler. Forresten, apropos en ting med USB 3.2 og alt det, ikke? Og så er den sydsikret, vandtæt og støvsikker. Ja. Noget, der er sindssygt sjovt, har jeg fundet ud af, det er, at fordi man har navngivet USB 3 og 2 osv. så mange gange omrokeret på det, så har det betydet, at producenterne på deres egen produktinfo er jeg til at usikre på, hvilken type USB det er. Det er så forvirrende. Ja. Altså, så er det sådan 3,1, 3A, 3 et eller andet, 2, 4. Og man sidder sådan lidt, hvad er det? Jeg skal bare vide, er det hurtig, eller er det langsom? Er det den hurtig? Men det, altså, jeg sad og kiggede på 4 forskellige hjemmesider på den samme harddisk, fordi jeg skulle finde ud af, hvad det var, jeg havde. Jeg har en gamedisk fra VD Black. Eller... Og den er jo den er designet til at være plug and play og virker ud af æsken med Windows, macOS og Android. Mm. Men det var bare lige en kort sidste rant for mig. Og der følger to kabler med til den. Mm. Der er et USB-C til C og et USB-C til USB-A. Så du kan bruge den på en almindelig computer uden USB-C. Så vi kan sige, at det er ordene. Det tror jeg. Og sige tak, fordi I gad os med, og det håber I vil se med næste gang. Lyt til det som podcast. Og ja, bare... Ha' det fantastisk. Ja. I må have det, som det er. Dejligt. Wow.